Det her er vand med rosiner i. Og hvis man putter rosiner ned i almindelig vand, så synker de til bunds. Men hvis man propper rosiner ned i dansk vand, tror jeg det er, det dansk vand, ikke? Dansk vand, så går de først ned, og så skulle de meget gerne stige. De stiger ikke. Jo, det gør de. Og man skulle egentlig tro, det er fordi, at rosinens densitet er lavere end vandet, eller danskvandet. Men hvis man kigger rundt om rosinerne, så er der en masse bobler. De bobler, de springer på et tidspunkt, og så falder rosinerne til bunds igen. Når de er så faldet til bunds igen, viser det, at rosinernes densitet er højere end vandets. Ja. Jamen, det er tyndekraften, der mindre til det. Ja. Tyngdekraften er grunden til, at rosinerne først går ned, og så går de op igen bagefter. Det er jo så på grund af. Så det er det. Ja.